I dette video vil jeg forklare noget om logaritmeregel 2, som sætningen siger logaritmen til en potens er lig eksponenten ganget med logaritmen til grundtallet. Og her så vi har vores bevis, som er log a gange x omløftet i y lige med y gange log a af x. Eller opløftet af x. Og så skal jeg bevise det. Vi starter med at sætte vores ligning til potens a på begge sider. Og det gør vi, fordi at potens er det modsatte af logaritmen. Så derfor for at komme frem til vores svar, er vi nødt til at sætte dem til potens a. Så vi gør her. Ja. Og så nu har vi sat den til potens a. Til at komme i den næste punkt. I næste punkt er vi så nødt til at bruge en der er vi så nødt til at skrive det samme igen. Så jeg bare kopierer den her og sætter den her. Men her så kommer ud til at stå opløftet af x, eller hele a log a af x kommer til at stå opløftet i y. Og det gør man, fordi at komme fra trin 2, som er her, til trin 3, har vi så brugt en potensregel, som siger a opløftet i x der plus y er det samme som a af x opløftet y. Så ja, vi kom herfra til at sige a opløftet y gange log a x, så brugte vi en potensregel, som siger a opløftet x plus y er det samme som a x opløftet i y. Og derfor så kom det til at ligne her
På den anden side af ligestreg den sidste kommer til at stå parentes a opløftet log af x, og det hele op, fordi det er det samme som den første. Og så til sidst har vi bare x opløft i det er lige med x opløft i. Og det er fordi at a opløftet i log a går ud med hinanden på begge sider, fordi de er hinandens inverse. Ja, fordi det a opløftet i log a er hinandens inverse, derfor at går de ud med hinanden på begge sider, så til sidst er vi x opløftet i x opløftet. Og det er så vores færdig.